They're red, they're white, they're brown. They get that way underground. There can't be much to do. So now they have blue ones too. We don't care what they look like, we'll eat them any way they can fit on our plate. Every way we can conjure to heat them. We're delighted and think they're just great. Potato, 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 potato. Sometimes we ditch the skin to eat what it's holding in. Sometimes we'd rather please have just the outside with cheese. They have eyes, but they do not have faces. I don't know if their feelings get hurt by just hanging around in dark places where they only can stare at the dirt. Potato, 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 potato. Nu skal I bare høre om kartoflen. Landbruget var i hele perioden landets hovederhverv, med en betydning for langt flere familier, fordi det var der, de havde deres indkomst fra, da denne type afgrøder var mere sikre i længden end andre former. Landbrugets produkter var i høj grad grund til, at der kom mange erhverv i byerne. Bryggerier, spritfabrikker, kornmøller, sukkerindustri, slagterier og konservesfabrikker. I 1850 levede 8 ud af 10 danskere på landet, mens det i 1801 var godt 6 ud af 10. Reelt var urbaniseringsgraden betydeligt større, men de fremvoksende stationsbyer og forstæder regnes statistisk set fortsat med til, at folk boede på landet. Befolkningstilvæksten skyldtes heller ikke, at folk fik flere børn. Fødselshyppigheden faldt faktisk i perioden. Nej, årsagen til, at væksten i befolkningstallet var faldende dødelighed, især blandt børn. I 1840'erne var middellevetiden for en nyfødt godt 40 år, mens den omkring århundredeskiftet var omkring 55 år. Børnedødeligheden faldt, men var stadig stort set i forhold til i dag. Omkring 1900 døde cirka hver 10. barn, inden de fyldte 1 år. Hovedårsagen til denne faldende dødelighed var en rigeligere og bedre ernæring. Blandt andet kartoflens udbredelse bidrog til, at stadig flere fattige og landfolk formåede at holde sig på den rigtige side af sultegrænsen, og dermed også bedre kunne modstå epidemier og andre sygdomme. C-vitaminer fra kartofler. C-vitaminer det hjalp altså til, at det gik ind og modvirkede skørbu, som der ofte var på skibe i gamle dage på grund af mangel på C-vitaminer. Da kartoflen var en mere sikker som indkomst af afgrøder, hjalp det til at de fattige med at få mere og bedre ernæring. Metoden i historie, vi har brugt, er informationsanalyse. Overordnet brugte vi deduktiv metode, hvilket indebærer bias, og at vi havde en hypotese fra start, hvilket gør denne metode rimelig snæversynet. Oplysningerne er lavet af K. Normals bidrag til belysningen i sundhedsforholdene i Almueskolen på landet, i bladet Hygiejne meddelelser 3. række 1. bind København i 1882, side 227 til 267, hvilket man kan se på den kvantitative, fordi det er en undersøgelse lavet over så stor en mængde drenge, og kvalitative, fordi han også har haft individuelle samtaler med drengene for at finde ud af, hvor syge de egentlig var. I kemi har vi brugt eksperimentel metode, hvilket var en kvantitativ metode, da vi lavede forsøg på en mængde kartofler. Efter vores informationsanalyse i historie og eksperimentel metode i kemi, kan vi komme med et par forbedringer i form af stor usikkerhed ved forsøget i kemi. For eksempel ved usikkerhed af, hvornår farveforskellen i titrering af kartoffelblandingen var nok, og forsøget i den generelle metode. I historie kan metoden deduktivt gøre, at undersøgelsen bliver snæversynet, hvilket vil sige, at det ikke er alle vigtige data, som kommer med.